Ja, velkommen til Danmark 3.0 og til en debat om de digitale kræfter. Dansk IT var med Danmark 3.0-projektet taget til folkemøde på Bornholm. Her stod den på en debat om Danmarks transformation til et såkaldt D-land. Med til debatten var Troels Lund Poulsen fra Partiet Venstre, Marianne Thyring, direktør for Danmarks Meteorologiske Institut, og Niels Højbjerg, stadsdirektør i Aarhus Kommune. Et af de punkter, der blev diskuteret, var politikernes manglende involvering i digitaliseringskampen. Når vi skal digitalisere Danmark, så er vi i gang med fundamentalt at lave noget om. Fundamentalt. Så digitalisering, eller det man jo også kan kalde modernisering af den offentlige sektor, har været noget, der i bund og grund har været en diskussion for byråkrater eller for folk, der har meget stor interesse for, hvordan man laver systemer om. Det har jo aldrig rigtig været noget stort folkeligt projekt. Men jeg tror overordnet set må vi sige, at mange politikere er jo ikke gået ind i den tidsalder, hvor digitalisering skal tænkes ind i det, som jeg er mest bekymret for og synes er meget, meget svært. Nemlig, hvordan får man digitalisering, modernisering til at hænge sammen med lovgivningen. Og langt de fleste ministerier er jo ikke gearet til, at man skal tage de her kvantespring. At det er jo ikke fordi, at Folketinget har sovet i timerne, eller kommunerne ikke har løst deres opgave, men borgerne er jo langt foran den tænkning, der er omkring, hvordan vi digitaliserer den offentlige sektor. Og det er formentlig vores helt store udfordring. Og når vi endelig får taget os sammen til at beslutte et digitaliseringssystem, så er der jo de sociale medier dannet communities, der langt hen ad vejen adresserer en lang række af de ting, som vi havde tænkt os at ville løse. Og når vi er færdige, så er den nye generation lavet. Og når vi har valgt medium, så er der lavet en ny app, der kører på osv. I kender selv hele logikken. Så vi er faktisk håbløst bagefter alle sammen. Troels Lund Poulsen pegede på et andet problem i forhold til opfattelsen af offentlige digitaliseringsprojekter. Og så tror jeg også, man bliver nødt til at komme til den erkendelse, som er det, der gennemsyrer den offentlige sektor, det er, man i dag høster gevinsten, inden de offentlige IT-systemer virker. Det er gift for enhver debat, fordi det betyder, at de gode løsninger, om man så må sige, de får aldrig lov til at virke, fordi man er ligesom begyndt at tage folk væk til andre opgaver. Og det kan jeg i hvert fald se, alle de steder, hvor man har gjort det, der har det ført enormt meget badvild med sig, og der har man faktisk ikke fået gevinsterne i offentligheden for det, man har gjort, fordi der går måske et år eller to, inden det virker. Panelet debatterede til slut, hvorvidt Danmark har behov for en minister med det overordnede ansvar for digitaliseringen. Nu skal det ikke tilkomme mig at sidde og lave ministerlister. Det er jeg ikke i en position til. Men jeg tror, at man skal overveje, om man skal have en minister for modernisering af den offentlige sektor mere bredt funderet, som tager afsæt i, hvad er det for opgaver, der ligger kommunalt i regionerne og i staten. Og hvis man skal drive det igennem, så bliver det nødt til at være en, der har ansvar for det. I dag er det jo lidt, hvis man skal sige det groft, overladt til nogle embedsmænd i Digitaliseringsstyrelsen. Kommende moderniseringsminister, hvis der er nogen regering, der en dag får udnævnt sådan en, vil jo i den grad, hvis kortene eller spilles rigtigt, kunne komme til at, med så må sige, at sidde på flæsket. I den forstand, at man vil kunne få muligheden for at sætte en dagsorden for, hvad er det her for et samfund, vi vil leve i. Så det allerførste, moderniseringsministeren kunne give sig til, det var at beskrive, hvad er det her for et samfund, vi arbejder hen imod. Jeg tror, det er et samfund, der handler om, at vi kommunikerer fundamentalt anderledes med hinanden, end vi gør i dag. Det er et samfund, hvor alting går hurtigere, hvor vi betjener hinanden på en måde, hvor det er døgnets 24 timer. Man har meget individuelle skræddersyde løsninger for stort set alt. Og det påvirker det politiske system, som vi er en del af nu. Og det er derfor, at min opfordring i hvert fald er, at vi sætter os frem på tieren og begynder at ride tieren. Og med det forlader vi Bornholm en lille smule klogere.